kommer først til mølle, skal man ikke opsætte til i morgen. Jeg ved lige præcis, hvad de skal have. De 10 bær i hånden er bedre end en på taget. Men husk, det er dråben, der får bæret til at vælte. Og i sidste kittet. har pæn høne lugter ilde. De må have en tube perletand, for perletand forhindrer dårlig ånde og giver stærke, sunde træmmer. Farvel. I goddag, frøken. De er sandelig en dame med begge ben i næsen. Javel, 20 styks. Men de ryger vist for mad, hva'? Skal vi lige titte på porcelænsafdelingen? Der går sjældent røg af en mund, uden at det kan ses fra bisserne. De skal have en stor tube perletand, for perletand fjerner alle belægninger og forhindrer brune tobakstænder. Farvel. Goddag, min lille ven. Du er en lille en, hva'? Men en lille og dogen kan vælte et stort læs. Værsgo. Men slå nu ikke større brød op, end du kan holde ørerne lige i munden. Lad os kigge på gebisset. Hvor intet jeg har selv kejseren tabt sit skæg. Men sent er bedre end mel i munden, så her er jeg en tube perletand. Perletand smager som slik. Du skal bruge perletand hver dag, så bliver de nye tæer flot. Farvel. Goddag, frue. De er jo helt... Ja, det er godt, Jensen. Jeg har været her før, og jeg bruger perletand. Ved det her perletand modvirker gæring og forhindrer dårlig ånden. Og ved det her perletand kommer ind i alle mellemrummene. Men hvad med dem selv, Jensen? Hvad